I vor herre bevares peger kompasnålen denne gang mod vest. Nærmere betegnet til den nordvestlige del af Herning. Her ligger bydelen Tjørring med lige omegnen af 6.000 indbyggere. Og indtil 1977 havde de kun én kirke. Men så kom en lillebror til verden i form af Bavnekirken, som vi besøger denne gang i vor herre bevares. At Bavnekirken er en kirke, er måske ikke umiddelbart det første indtryk, man får af den karakteristiske bygning i Tjørring. Men den er god nok. I over tre årtier har Bavnekirken dannet rammen om gudstjenester og sogneaktiviteter. Ideen til kirken opstod i løbet af 1970'erne, hvor indbyggertallet blev mere end fordoblet i Tjørring. Derfor begyndte byggeriet af endnu en kirke til bydelen i 1975, og første søndag i advent 1977 blev Bavnekirken indviet. Kirken fungerede i sin oprindelige form indtil 2010, hvor en omfattende renovering af kirken gik i gang og varede indtil bygningen blev genindviet i 2012. René, du er sognepræst her i Bavnekirken. Når du skal vise den her kirke frem til nogen, som ikke har set den før, hvad fremhæver du så? Der er rigtig mange ting, man kan pege på og vise folk og gøre dem opmærksom på, når de kommer ind i det her kirkerum. Der er huller, som er helt karakteristiske i sådan muren rundt omkring, er der en masse forskellige huller med alle mulige mærkelige udformninger. Og der er ikke ét hul, der er ens. De er alle sammen forskellige, og det er meget sådan med vilje fra arkitektens side af. Han har ville signalere noget med det, som jeg også som taler stærkt til mig som præst her. Og hvad er det? Jamen det, der er ved dem, det er jo, at de symboliserer måske forskellige synsvinkler. Altså de peger alle sammen ind på midten af gudstjenesterummet, hvor vi har alteret stående, og der er korset, og der er Kristus. Men hvis du kigger igennem de forskellige huller, så får du forskellige vinkler ind til kirkerummet. Og sådan er vi jo også som mennesker forskellige, og vi har forskellige synshorisonter. Forskellige synspunkter og synsvinkler på tingene. Og så kan man sige, at når vi mødes her, så kommer vi med alle vores forskellige horisonter. Nogle ser så meget, nogle ser så meget. Og det er meget forskelligt, men tilsammen så mødes vi her og deler det, vi kan se. Og tilsammen så får vi en helhed ud af det. Jeg ved, at du... Du har sådan en bestemt sammenligning, altså når du kigger på den her bygning, du synes, at den ligner noget bestemt. Kan du fortælle om det? Ja. Altså, da vi indvidede kirken her, der spurgte jeg børnene, hvad de synes, Bavnekirken den ligner. Og der var et barn, og det kom helt bag på mig, fordi det havde jeg slet ikke set. Han sagde, at den ligner en bananskræl. Og så skulle der lige gå lidt, før jeg sådan så, nå ja, når en banan lander sådan der, jamen det er da klart, det ligner en bananskræl. Men... Alle har forskellige sådan idéer om, hvad Bavnekirken kan ligne. Et skihopbakke, en kanon, en bål eller alle mulige forskellige ting. Jeg synes, at det ligner lidt sådan, når man sætter sig ned ved en sø, og så der er helt blikstille, så dumper man for eksempel en stor sten i, og så kan man sådan se, at når stenen den har ramt overfladen og synker i, så rejser vandet sig igen. Hvordan vil du sige, at den sådan adskiller sig mest fra andre kirker? Det, der er sjovt, det er jo, at mange af vores kirker er bygget af katolikker. Altså, de fleste kirker i Danmark er bygget, før vi blev protestanter. Så vi har overtaget dem fra katolikker. Det vil sige, at de er jo bygget op sådan helt efter sådan en katolsk forståelse af messen. Da Luther han fik lov til at indrette et kirkerum i Torgau, der lavede han om på nogle ting, og de ting finder vi lidt i den her kirke. Han tog alterbordet og flyttede ned i midten, sådan så at det ikke var sådan et ophøjet sted, hvor præsten gik rundt og lavede specielt ophøjet ting på vegne af menigheden, men så at nadverbordet blev et spisebord. Et spisebord, hvor alle kunne komme og spise. Og det gjorde han helt bevidst, fordi han mente jo, at den katolske tankegang, den gjorde det svært at komme hen til Guds nåde.
Så nu stillede han bordet helt tilgængeligt midt imellem folk, og han talte om, at alle er præster. Man skulle ikke igennem en præst eller en helgen for at komme til Gud. Man kunne gå direkte til nåden og nadverbordet og få det vigtigste. Og så tog han prædikestolen og stillede den meget centralt også i gudstjenesterummet, fordi det var det, som præsten skulle have fokus på og forkynde ordet, sådan så det kunne forstås og høres. Og det her kirkerum, det synes jeg på mange måder er et super godt luthersk kirkerum. Fordi det har sådan et, det er en rundkirke inde i midten. Kirken er rund. Bænkene er sådan sat i en cirkelform. Så man mærker virkelig sådan en fællesskabsfornemmelse. Der er ikke sådan en rutebilfornemmelse, hvor man sidder og kigger hinanden ind i nakken. Sætter man sig herinde i midten af kirken, så kan man se hinanden i øjnene, sådan tværs henover kirkerummet. Og så er jeg som præst placeret lige i midten, hvor jeg er tæt på folk. Jeg skal ikke tro, at det er noget særligt, men jeg skal formidle og forkynde. Nu forlader vi for en stund Bavnekirken og retter i stedet blikket mod Sunds. I de seneste udgaver her bevares har man kunne følge med i, hvordan kirken i Sunds har gennemgået en større renovering, hvor den mest markante del har været et nyt orgel til kirken. Palmesøndag bar måneders anstrengelser så endelig frugt, da kirken og den nye orgel blev genindviet. Søndag den 13. april vejede Dannebrog atter over Sunds Kirke. For denne dag skulle kirken genindvies efter restaurering. Det at genindvie en kirke er noget ganske specielt. Jamen, det er jo en frisk start på en eller anden måde. Man begynder på noget nyt, og det er altid spændende, når man begynder på noget nyt. Det var også spændende for 8 måneder siden, da vi skulle tage sognegården i brug som kirke. Nu er vi tilbage igen, og det er i vante rammer, men alligevel er det ikke. Så derfor så er der også en forventningsfuldhed omkring det. Hvad kommer det her til at betyde? Det kommer jo til at for det første at betyde, at vi får en ny musik i kirken. Et nyt orgel, det medbringer altid en anden form for musikalitet i rummet, og salmesangen bliver jo anderledes. Så det er noget, der er helt konkret. Og netop det nye orgel, som vi har fulgt her i programmet, har ændret kirkerummet både af syn og klang. Elisabeth Kvistgaard, som normalt er organist i kirken, har været på barsel, mens orgel blev sat op. Og nu glæder hun sig til at komme på arbejde. Det gør det lidt mere spændende at komme på arbejde. Det gør det. Jeg har mere lyst til at prøve nogle forskellige stykker, og man kan få dem til at lyde forskelligt. Så på det gamle år, der lød det meste ens, fordi der ikke var ret meget at gøre med. Det er jo lidt ligesom et orkester at have sådan et orgel her. Hvis man har 4 eller 5 i orkester, så er det jo ikke så stort, så det er jo et lille kammerorkester. Men det her, det er jo et af de større orkester, jeg kan lege med. Men kirken er ikke restaureret kun for de ansatte skyld. Jeg synes, det her, at Sunds Kirke er blevet taget i brug igen, det er en gave til Sunds by og menigheden her i byen. Det nye orgel i kirken i Sunds er nu altså i fuld funktion og spiller helt, som det skal. Men hvordan foregår det egentlig, når et orgel som det til kirken i Sunds skal monteres? I et tidligere program besøgte vi medarbejderne fra orgelbyggerfirmaet P.G. Andersen og Bruun. Nu kan I se eller gense, hvordan det foregik, da de lagde sidste hånd på det nye orgel. Når et orgel skal stilles op i en kirke, er der mange ting, der skal samles, og det tager tid, men er vigtigt at få indstillet korrekt. Det er jeg i gang med, det er, jeg har en prøvepipe her. Og jeg er i gang med at justere mekanikken, og det gør jeg ved, at jeg drejer på den her møtrykning indtil pipen, den siger noget. Og nu siger den noget, og så løsner jeg igen indtil den. Så prøver jeg den lige igen der. De mange piber, der er et orgel, kan ikke alle sammen stå i front. Derfor skal der laves forskellige løsninger, så de fylder så let som muligt, men stadig kan give en fyldig lyd. Jeg har været i gang med at trække kondukter. Kondukter, det er luftslanger, som fører luften op til pipen. Og i det her værk, der har vi så det pedalværk, der har vi så
pibestolen i 2 etager, fordi der ikke er plads til dem nede på vindlejen. Så havde man flyttet dem op på en stok, som ser ovenover de andre piber, således at man kan få plads til dem. Og der har jeg så trukket de forskellige slanger op, som luften den løber i. Hver af disse mørke huller er en udgang til en pibe i hovedværket. Jeg står mellem hovedværket og svælværket. Svælværket deroppe bagved. Og så har vi en mellemgang, hvor man kan gå ind, når man skal røre stemmer. Svælværket står bag hovedværket, og det hedder svælværk, fordi det i front har sveller, der giver mulighed for at dæmpe lyden mekanisk. Lige nu der står vi oppe i svælværket, og der har jeg så været i gang med at trække luftslange til alle de her træpiber, som du kan se herinde af siden. Og bagefter skal jeg i gang med at tilpasse gulvet herop, så man kan gå herinde uden at træde på de der luftslange. Før året kan samles færdigt, skal maleren give det farve, så det matcher resten af kirken. René Bavnekirken her, den har jo også været igennem en omfattende renovering fra 2010 til 2012. Hvorfor var det i grunden nødvendigt? Ja, det er jo egentlig også lidt ringe. Ikke? Altså en kirke, som er cirka 30 år, at den skulle renoveres for 33 millioner. Det er cirka 1 million per år, den har stået her. Det er ikke særlig smukt. Men det, der skete, det var, at taget simpelthen ikke blev lavet ordentligt i første omgang. 2 dage før, at man havde selve indvielsen af Bavnekirken her. Altså tilbage i 70'erne? Tilbage i 70'erne. Da man havde bygget kirken, 2 dage inden man havde selve indvielsen, der fandt man ud af, at det dryppede ned. Og det var jo ikke særlig fedt, heller ikke særlig rart for dem, som har været med til at bygge den. Så man prøvede jo at se, om man kunne ændre de ting, der ikke fungerede. Men det viste sig bare, at hele bygningen desværre var bygget forkert, sådan tagkonstruktionsmæssigt. Så det blev bare værre og værre. Og da jeg kom hertil i 2006, der stillede man 25 spande frem, når det regnede. Og det var der virkelig brug for. Det var ikke bare piveri. Det var sådan, så det sagde drøb, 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 drøb. Og jeg har selv gået herinde ved alteret og til nogle gudstjenester og fået sådan lige et klap fra Gud ovenfra. Jeg tog det i hvert fald som sådan, men det var det jo ikke. Det var bare vand, der kom igennem taget og lige dryppede ned på min præstekjole. Der stod også spand derinde. Vi stod ud over det hele. Så knap så inspirerende. Ja, og efter de her 30 år, så vidste man jo, at det holder ikke. Der var råd i tagkonstruktionen, og det kunne ikke blive ved med at gå. Så den skulle renoveres. Ja, fordi det er jo ikke nogen hemmelighed, at det ville jo have kostet det samme at bygge en ny kirke, som det har kostet at renovere den eksisterende. Hvorfor tror du, at det lige nøjagtigt blev sådan, at man ligesom alle siger, at den skal bare blive her for enhver pris? Jo, men det var helt klart, fordi at folk forbinder Bavnekirken med Tjørring. Altså, der er meget identitet, Tjørring-identitet i Bavnekirken. Det var folk her, som valgte, at de ville bygge den her kirke. De fik noget modstand fra kirkeministeriet, dengang de valgte det her projekt. Og de har sådan set gået op imod kirkeministeriet og sagt, jamen det er os, der vil have den. Så den er sådan, der er meget Tjørring-identitet i kirken her. Og derfor så tror jeg, at man valgte det. Desuden så fik man jo også at vide, at hvis man ville bygge en ny, så fik man ikke lige så mange kvadratmeter osv. Så den er rigtig vigtig for Tjørring. Og derfor så tror jeg, at man sagde, at den skal renoveres. Hvad vil du i grunden sige, at renoveringen har betydet, altså ikke bare for bygningen, men også for sognet? Jamen faktisk bare det, at man går i gang med sådan en renoveringsproces, gør noget, fordi at vi skulle jo flytte ud. Vi havde lige pludselig ikke vores kirkebygning i en del tid. Og det gjorde jo, at vi lige pludselig blev meget mere afhængige af frivillige kræfter, for vi skulle have indrettet sådan en fabriksbygning, som vi lejede os ind i. Vi blev her i Tjørring. Men det var en fabriksbygning, så den skulle indrettes som kirkerum. Og der blev rigtig meget frivilligt arbejde lagt i det. Da Bavnekirken blev renoveret, var det ikke kun de ydre rammer, som fik en ordentlig overhaling.
Tilbage i 2012, kort før genindvielsen af kirken, var Vor Herre bevares med, da kirkens nyrenoverede kirkebænke skulle sættes på plads. Bagne Kirken i Tjøring ved Herning. Vi er klar derhen. De gamle kirkebænke har fået maling og nyt liv. De ankommer her en lille måned før indvielsen, den 18. marts. Hvad er den her, nu når du er her? Der er rigtig mange frivillige, der hjælper til her i Tjøring Sogn. Jeg tror, vi har en 150-200 på frivillighedslisten. Så der er mange, der får lov til at give en hånd med mange forskellige opgaver her. Det er jo klart, at jo flere frivillige der er til at løfte en opgave, jo flere, hvad skal man sige, kræfter fra de ansatte bliver der frigivet til, at vi kan starte nogle andre ting op. Så jo mere man kan få over på frivillige hænder, jo flere opgaver kan der løses. Ja, vi løfter. Rolig, rolig, så vi lige kan følge med. Så begynder I at lægge den derhen ved Leo. Og I ved Claus. Ja, så er det nu, der er sodavand til dem, der holdt ud. De var tunge. Ja, de var rigtig tunge. Jamen, jeg ved ikke, den største bænk her, jeg tænker, den vejer omkring 400 kilo. Som tak for hjælpen får de frivillige bedre sædepladser. Spørgsmålet er så, om det også får flere til at tage plads i kirken. Jeg tror ikke, at det, at man restaurerer en kirke, nødvendigvis gør, at der kommer flere i kirke. Jeg tror, det handler meget om, at her føler man sig hjemme, og her er rart at være. Og det skulle gerne være menneskene og forkyndelsen, der gør det, og ikke så meget bygningen. For bygningen er jo bare en bygning. Så jeg håber, at kirkebænken er fyldte, fordi at her kommer man, for her er rart at være, og her er en forkyndelse, man har lyst til at lytte til. Der er jo lavet et stort arbejde for at få en nutidig kirke, hvor at alle de ting, man kommunikationsmæssigt og via gør brug af i 2012, dem har vi forsøgt at få bygget ind i kirken og få med her. Så det bliver med projekter og skærm, der kan vises tekster og billeder og sange på. Jeg tror, at sædekomforten den bliver god. På de gamle bænke, der stak det, når man sad på dem, som om at der var hø indeni. Og nu lyder det vist til, at der kommer læder på, så jeg tror, det bliver mere behageligt at sidde der. De gamle bænke, det nye look, den gamle plads. Mange kirkers navne refererer jo til den by, de ligger i. Så hvad er egentlig historien bag navnet Bagnekirken? Jamen, dengang, at man skulle give den her kirke et navn, så kunne man jo ikke kalde den Tjøring Kirke nummer 2. Vi har jo Tjøring Kirke, og da den blev for lille, så skulle den her kirke bygges. Man kunne selvfølgelig godt i dag måske sige Tjøring Kirke 0,2. Jeg ved det ikke. En opdatering. Men i stedet for så gjorde man det til en konkurrence, ikke også? At man kunne komme med forskellige bud på, hvad kirken den kunne hedde. Og der kom det her Bagnekirken ind, og det er nok på grund af, at Bagnevej lå lige heroppe. Så det lå lige til, at den kom til at hedde Bagnekirken. Men dem, der sad så med selve byggeprocessen og skulle overveje det, de tænkte også, at Bagne, det er jo egentlig et rigtig fint navn til en kirke. Måske er der nogen af os, altså konfirmanderne, de forbinder det måske mere med en fra Team Easy On, der hed Bagne, ikke? Men Bagne i gamle dage var sådan en høj, hvorpå man tændte bål. Og det gjorde man tit for at festliggøre noget. Til Sankt Hans, der synger man om det. Men man gjorde det også måske for at alarmere, når der var fjender på vej, eller for at modtage en statsmand eller en konge. Så derfor så er Bagne jo egentlig bare et udtryk for en høj, hvor vi tænder bål. Og her omkring pinse, der giver det jo totalt meget mening,
at kirken er som en høj, hvorpå Gud han tænder sit bål. Det har som bekendt lige været påske, og det har selv sagt betydet masser af aktiviteter og fejring af højtiden i den danske folkekirke. Ikke mindst i Timring uden for Herning, hvor man satte sig for at skabe det, de selv kalder for alle tiders påske. I påsken blev byen Timring til Jerusalem med titlen Alle tiders påske. Det går ud på at få påsken til at blive kendt for alle og lave den i stor format. Det startede med Jesu indtog i byen Palme søndag, hvor byens borgere tog imod ham med palme og grangrene. Optoget endte ved markedspladsen, hvor der var handel, kaffe og kage. Jamen, påskens budskab er noget af det allervigtigste, vi har i vores kristne tro. Hvis ikke Jesus havde valgt at komme på jord og dø for os, så er det ligesom ikke rigtig været nogen grund til tro. Det er det, der gør den så unik. Vi er rigtig gode til at fejre, at Jesus blev født, men det er ikke så mange, der fejrer det der med, at jamen, så blev han også korsfæstet på grund af os, og ikke mindst, at han opstod igen tredje dag. Målet med arrangementet er klart. Jeg håber, at når de kører igennem Timring by fremover, så tænker de, nå jamen, det var her, at Jesus kom ridende på æsel, og hvorfor var den nu lige? Og så begynder hele påskefortællingen at køre ind i hovedet på den. Det er et af de mål, jeg tænker, der er, at de husker påskefortællingen, fordi de har set den live i lokalområdet. Skær torsdag var der fællesspisning i byen, og da det blev mørkt lang fredag, var der optøjer foran kirken. Vi har denne Barabbas, som er dømt for mord, og denne Jesus, som kaldes Kristus. Lad os stemme om, hvem der skal gå fri. Jeg er ikke skyldig i denne mands død. Det er jeres sag. Jamen, kirken er ikke en bygning. Kirken er de folk, der kommer der i, og dem, der tror på Jesus. Så det er vigtigt, at vi også er ude i lokalbefolkningen og viser det ude blandt folk. Fordi at, der er mange, der kommer ind til vores gudstjenester, men der er endnu flere ude, som ikke kommer derind, og som ikke får hørt nogen ting. Så derfor er det rigtig vigtigt, at vi er ude i byen. Og et af målene her har heller ikke været, at folk skulle op i kirken, men at de skulle få påskefortællingen ude i byen. Hvis man i Danmark besøger en kirke tæt på vandet, for eksempel Vesterhavet eller en af fjordene, er det ikke usædvanligt, at der hænger et kirkeskib, altså et modelskib, i kirken. Alene i Aalborg Stift hænger der rundt omkring i kirkerne 227 kirkeskibe. Nu kan I møde en mand, som gjorde det til sin opgave at fortælle historien om hvert eneste af dem. De hænger i masser af kirker. Det er en model af skoleskibet København. De såkaldte kirkeskibe. Der er skonner, der er fiskerkutter, der er som i Nibe Kirke en kå. Det findes for øvrigt også i Dokkedal Kirke. Hver især helt unikke. Det specielle ved det her skib, det er, at det har dukkematros ombord. Og hver især en god historie. Det er en skibstype, som bliver anvendt her i Limfjorden til fiskeri. Mange kirkeskibe er jo bygget af lokalfolk, og som har skænket det til deres lokale kirker. Historier, som manden her har brugt måneder på at samle. Jamen, det er fordi, jeg er nysgerrig. Og nu er fakta, billeder og historier udgivet i en bog. Har jeg kendt omfanget af at skulle skrive en bog om kirkeskibet, jamen så er det ikke sikkert, at jeg var gået i gang, fordi det greb om sig. 336 kirker, 227 kirkeskibe, alene i Aalborg Stift. Jørgen Orlin har bogført dem alle. Da jeg først var kommet ind i essensen af, hvad det egentlig var, jamen så greb det mig, og så tænkte jeg, jamen du må fuldføre det her, Jørgen, for ellers så er der ikke noget mål med, hvis du er gået i gang. Det var en fødselsdagsgave, en bog om kirkeskib i Ribe Stift, der startede det hele. Og så undersøgte jeg, om der var en tilsvarende bog for Aalborg Stift. Og det var der ikke. Der var ikke nogen samlet helhed over kirkeskibene i Aalborg Stift. Men det er der nu. Et over 400 siders opslagsværk om en tradition, som kan dateres helt tilbage til middelalderen. Baggrunden for, at man har hængt de her skibe op, det er, at søfolk har været i havsnød.
De har bedt til deres Gud eller til den helgen om at blive frelst, og hvis de gjorde det, så skulle de nok give en eller anden gave til kirken. Og da de ikke havde råd til at give hverken altertavler eller prædikestol eller andre ting, så kunne de da i hvert tilfælde ved husflid lave et skib. Derfor kan enkelte kirkeskibe også dateres mange hundrede år tilbage i tiden. Det er skænket i 1703 af Jensen Hurtigkarl, og han var fisker og salter her i byen. Mens det ved andre kirkeskibe handler om størrelsen. Skibet er det største inden for Aalborg Stift, altså det største både i længde og også i højde. Jørgen Orlin har allerede sit næste bogprojekt i støbeskeen. For ham handler det nemlig stadig om nysgerrighed. Den stopper nok ikke, før jeg ikke eksisterer mere. René, nu har I jo en gennemrenoveret kirke, hvor taget også er tæt. Hvad er sådan det næste store projekt i Bavnekirken? Ja, og siden da har vi faktisk også fået bygget en ny præstebolig. Jeg tror ikke, at der skal være flere større sådan bygningsprojekter her i Tjørring, men vi er... Det store projekt er jo stadigvæk bevaret, og det er jo at lave kirke i de her rammer. Og det er et kæmpestort projekt, et spændende projekt, som vi skal have fokus på og har fokus på i menighedsrådet og blandt de ansatte. Og det der med at skabe en sognekirke, som samler folk bredt, uanset hvem vi er, at så skal det her være et sted, hvor vi taler om vores tro, taler om Gud og får sat det i spil over for hinanden, så vi kommer nærmere på en forståelse af, hvad det vil sige at være kristen, og hvem Gud er. Og det bliver det sidste ord. Jeg vil gerne sige dig tusind tak, fordi vi måtte besøge Bavnekirken her i Tjørring. Hvor Herre bevares er slut i denne omgang. Vi melder os på banen igen i juni, hvor vi besøger en ny spændende kirke og præsenterer en ny håndfuld historier fra kirkelivet i Nord-, Midt- og Vestjylland. Tak for nu. Vi ses.